Det er Natskærs, og vi er i gang med en lille leg her, og det handler om, at Selina... Okay. Selina, hun gætter, hvad det er, at hun skal spise, og finde ud af, hvad det er, hun skal lave. Okay, fint. Okay, guys, det her det er, hvad jeg har fået fikset sammen. Selina, er du klar? Ja. Er du? Ja. Okay. Og klar til at gætte, at der er 2 ting hos det? Kan du gætte det? Hylketøj. Ja, det er rigtigt. Woo! 1 point. Hvad er det andet? Leverpostej. Du skal spise det. Må jeg ikke prøve med glas vand? Hvad skulle der vand? Vi får Så er det godt. Okay. Fine. Du må gerne spænde dig nu. Må du? Jo. Nu er det Mias tur til at smage. Hun skal smage det her. Hvis den lige gider zoome ind. Så. Og det er det der. Det der. Og det der. 3 ting. 3 ting, Mia skal gætte hvad er. Og klar, Mia, åbn munden. Ej. Mayonnaise. Og banan. Mayonnaise. Banan, rigtig. Mayonnaise. Forkert. Syltetøj. Ja. What? Og citron. Har jeg kun gået banan? Og syltetøj? Du mangler den sidste. Remoulade? Ja. Det smager som remoulade. Det er remoulade. Det smagte ikke så slemt, gjorde det? Nej, faktisk ikke, fordi der var banan i. Godt. Mette! Nå, skal du sige farvel? Farvel.